Sådan der nede, når vi kommer lige her. Jeg hedder Jakob. Jeg går på Nordskolen i Højby. Jeg har lavet en klædesmaske. Så har I alle sammen opgave. Skal vi også tegne de der? Det kan man ikke se. Det er det, hvis det var så kedeligt at stå derinde.